velkommen til den her video. I dag så står vi her sammen med nummer 1, Astrid Olsen, årets beauty og fashion. I dag der skal vi lave en video, hvor vi skal prøve at lave sådan en lille outfit challenge. Det er nemlig sådan, at jer derude, I skal prøve at ligesom give et outfit til Astrid. Så jeg har lagt en masse Instagram stories op, som I måske har set, hvor I ligesom har haft en masse pieces op, og har I ligesom været med til at bestemme Astrid outfit. Ved siden af det, så har Astrid så også lavet et outfit til mig, så hvis I har lyst til at se det, så kan I gå ned i beskrivelsesboksen og trykke på linket. Der er link til Astrids video, og så håber vi, I tjekker den ud. Men ja, vi er i København i dag, og vi skal ind i bare rundt i forskellige butikker, så ja, jeg håber, vi ser med. Så vi har fundet de her to pieces her, og jeg skal lige lægge det på Instagram og spørge, hvilke bukser der er fedest. Jeg synes personligt selv, at de her bukser er fedest. Men jeg tænker, at vi lige lægger det på Instagram hurtigt, og så kigger vi på, hvad mine følger egentlig synes, der er fedest til piger derude. Men yes. Bare du er det pisse akkede grund at kigge på pigetøj, fordi folk tror, at det er til mig, men det er det ikke. Okay, jeg lægger den på Instagram nu, og så må vi se, hvad I derude synes er fedest. Så okay, så vi har fundet de her bukser her, men problemet er bare, at de er mega lange. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal finde et par høje støvler. Og det leder vi efter nu. Helst gerne sorte, så yes. Okay, så vi har lige tænkt på at tage de her sko med. Vi tænkte, det sådan, det vil passe godt til... Yes, det er så virkelig svært, det her. Jeg er ikke vant til at shoppe pigetøj, men det er fedt. Det er sjovt. Jeg håber, vi finder et virkelig godt outfit til Astrid, fordi hun er jo lidt sådan en stilikon og lidt kritisk, tror jeg. Så vi skal også finde et rigtig fedt outfit. Så det gør du, Astrid? Lidt tøj. Ja. Ja, sig lige ja. Støvlerne er nice. Ja, godt nok. Vi har købt for 740 kroner indtil videre, og jeg regner med, at vi holder os cirka til 1000 kroner. Så vi skal videre til H&M nu, eller noget lignende det. Så der tasker vi. Ja. Vi har simpelthen købt for cirka, hvad var det jeg sagde lige før, 700 kroner sådan der, og som sagt, så vil vi gerne holde os under 1000 kroner, fordi at altså, vi skal ikke finde et outfit, der koster op til flere tusinde, 2000 kroner, så indtil videre har vi altså fundet de her lækre på sko, som I derude har valgt at stemme på. De er super lækre, og jeg tænker også Astrid, det er sådan, det er lige noget for hende. Til det, så har vi simpelthen fundet, tada, de rødeste bukser, eller de rødeste, men også længeste bukser på de to lange, de her guys. Lige der. Ja, det ser slet ikke særlig mærkeligt ud, at jeg står på strøget, og folk kigger sygt meget hårdere, men det er godt. Ned med det. Det der logo, I lige så der, det er der, vi skal hen nu. Det er fuldstændig ret i. Vi skal nemlig til H&M, og det er fordi, jeg tænker, i H&M, der er en masse forskellige variationer af farver og forskellige uldtrøjer. Så det vil jeg lede efter til, som en top til bukserne og skoene. Så vi går i H&M nu. Okay, vi har fundet den her sorte sweater her, og det er netop det, jeg tænker, at vi skal bruge. Vi står og gemmer os inde i H&M, for vi må ikke filme herinde, så men vi har fundet den her, og jeg tænker, det skal være sådan en sort sweater, men den her måske lidt for stor, så vi leder lige videre. Roser, ny trend, eller gammel trend. Altså, er vi klar eller hvad? Den er så stor. Vi skal lave den her meningsmåling på Instagram, så der er ting, man gør. Jeg tror, jeg tager den her ind og den her. De her to op mod hinanden. Og så må vi viewers, eller mine seere derude, de må selv ligesom bestemme, hvad de synes, der er fedest. Så vi tager lige hurtigt Instagram. Meningsmåling med den her to. De her to. Så vi har lige lagt den her Instagram story op, og alle drengene på min Instagram, og pigerne selvfølgelig, de stemte på, at den her trøje, den var fedest. Og I kan lige se dem her. Det er altså de her to, der er tale om. Og jeg vil også personligt sige, at den her orden er fedest. Så det er det, vi går med, og den skal vi have købt til Astrid. Astrid, hun er over i en anden butik, og vi gider ikke til at finde hende, så vi tager chancen og køber til hende. Så hun har ikke engang prøvet den endnu, hun har ikke prøvet størrelsen. Men vi tager altså bare chancen, og så må vi se, om hun kan passe den. Det håber jeg. Nå gutter, vi fik købt det her fra H&M, som I lige så lige før. Og nu skal vi ind og finde Astrid, så hun kan passe det hele. Vi skal sådan ligesom prøve at sammensætte det. Men jeg tror, de er inde i så lidt, så vi går lige ind og finder hende. Så er vi altså nået til det punkt, hvor vi skal se hinandens outfit. Så jeg håber, I kan lide det her med sammen til Astrid. Og jeg håber, I synes, det er fedt. Jeg håber, I synes, det er det fedeste outfit. Men I kan tjekke det ud lige her. Aside from my soul, I, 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 I,
Jeg håber, I kunne lide dem. Jeg håber, I synes, mit outfit var den pæneste. Jeg håber, altså, det synes jeg. Altså, det. Okay, jeg må faktisk sige, at jeg synes faktisk, at den var en af de bedre. Så jeg har vundet. Ja, det kan jeg gøre. Men ja, jeg håber, I kunne lide videoen. Husk at smide en like, hvis du godt kunne lide videoen. Og hvis du ikke har set Astrid's video, så husk at tjekke ned. Der er et link ned i beskrivelsen. Og ellers vil jeg bare sige tak for at være med. Mit navn er Alexander Snjotter. Jeg håber bare, vi ses i min næste video på min kanal. Hej. 'Cause I'm sad for my soul.